Hej, jeg er Simone fra NemTakeaway, og i dag vil jeg vise, hvordan man opretter et produkt. Det kan virke lidt uoverskueligt, hvis man ikke har prøvet det før, men vi starter med et simpelt produkt. Vi trykker på tandhjulet, vi går til admin og vælger produkter. Herinde trykker vi på opret ny. Det første felt det hedder varenummer, og det her felt har faktisk to funktioner. Det er både varegruppen og varenummer. Hvis vi ikke bruger varenummer, så kan vi nøjes med at skrive burger, fordi vi er ved at oprette en burger, som ligger i kategorien burger. Men hvis vi nu siger, at jeg gerne vil have den her til at have et unikt nummer, så kan jeg lave bindestreg og skrive 1. Og den næste burger vil så hedde bindestreg 2 osv. osv. Dermed vil vi både have varegruppen, som vi kan bruge til at filtrere på, og varenummer, som er unikt. Det næste felt, vi kommer til, det er produktets navn. Det er det, der står ude, når man bestiller i oversigten. Hvis vi nu kalder den her cheeseburger, beskrivelse, lækker burger med ost. Og herover kan I se, der står navn og beskrivelse igen. Det er fordi, vi har engelsk. Så her skriver vi cheeseburger, delicious burger. Fint. Feltet beskrivelse til køkkenet er ment som en lille kommentar, der bliver printet på bongen, som kun køkkenet skal se. Det næste felt er pris. Vi skriver f.eks. 10 kroner. Hvis vi nu gerne vil give den her rabat, så kan vi skrive en procent ind her, f.eks. 10. Det gør vi ikke i det her tilfælde. Variantgruppe bruges, hvis man har forskellige varianter af sit produkt, f.eks. forskellige størrelser. I det her tilfælde springer vi over. Det næste felt anser produkt som standard til at være aktiv. Her kan vi vælge, om man altid skal kunne købe produktet, man aldrig skal kunne købe produktet, nej. Eller om man vil bruge skema, således at den kun skal sælges på f.eks. en bestemt ugedag eller et bestemt tidsrum. I det her tilfælde så vælger vi bare ja. Vis altid, selvom det ikke er tilgængeligt bruges, hvis man f.eks. har en søndagsmenu, som kun kan købes som søndagen, men man gerne i løbet af ugen vil vise, at på søndag kan du købe den her ret. Så vil den fremgå, men den vil vise tilgængelig fra søndag. Det næste felt er Product Builder skabeloner. Product Builders er de værktøjer, vi bruger til at oprette tilvalg på vores produkter. I det her tilfælde der vi bare stå på ingen, da vi vælger at lave et simpelt produkt. Man kan altid tilføje dem senere. Det næste jeg vælger er kategorisering online. Det er den kategori, som produktet skal vises for hos kunden på frontenden. Hvis man ikke vælger noget, så vil den slet ikke blive vist. Så vi vælger burger. Printkategori bruges til at gruppere produkterne under kategorier på bongen. Så hvis vi nu gerne vil have alle burger til at stå under overskriften burger på bongen, så skriver vi her burger. Tilbyd på betalingsside. Det er hvis vi gerne vil tilbyde kunden at have mulighed for at købe det her produkt, når de faktisk skal til at betale. Hvis man for eksempel gerne vil have dem til at købe en ekstra sodavand eller en dessert. Det er sådan en har du glemt noget funktion. Husk, at der skal være billede på produktet, før denne funktion virker. Har man alkohol i produktet, så kan man angive det her. Det sidste, vi kan vælge at gøre, det er at gå heroppe i toppen og vælge produktbillede og tilføje et billede. Men i det her tilfælde har vi ikke noget billede, så vi trykker bare opret. Og så oprettes produkt ganske simpelt. Der er selvfølgelig mange andre funktioner, vi kunne tilføje, som f.eks. product builder, variantgrupper, tilgængelighedsperioder, lagerstyring, men det tager vi i en fremtidig video. Jeg håber, I har lært noget nyt, og I vil se nogle flere videoer, så I kan lære at blive endnu bedre til at bruge NemTakeaway.